Er det ikke bare fedt? Det her, det er Kleppen, og det er et super lille sted. Det ser faktisk meget lille ud, når man ser det nede fra vejen. Men det skal man ikke lade sig snyde af. Det er fantastisk. Man må ikke køre forbi. Her er masser af gode grunde til at stoppe i Kleppen. Heroppe på toppen er der rigtig mange gode og meget smukke blå og grønne pister. Ej, hvor fedt. 15 lifter, 32 pister, 34 kilometer i alt. Og det fede er, at man kan køre hele vejen rundt om bjerget. Så man kan altid få sol i ansigtet, hvis altså den skinner. Og så er her en masse træer omkring pisterne. Og det har altså nogle fordele. Hvis det blæser, så giver de læ. Og hvis sigtbarheden er dårlig, så giver farven på træerne faktisk en lille smule skygge, så det bliver lettere at se konturerne i sneen. Og så det allervigtigste, snowparken her. Den er enorm og fantastisk. Der er en grøn linje, en blå linje, en sort linje, og så denne her, det er den røde. Ej, du gør ej. Bare en halv time herfra ligger snowboardgymnasiet i Malung. Og det her, det er deres hjemmebane. Her kan du ofte møde rigtig gode snowboardere og freestyle-løbere. Ikke bare Sveriges bedste, men nogle gange verdens bedste. Parken er rated som den bedste park i Sverige. Kleppen är bra för att det är en tight park som man kan åka många åk i. De har allting på samma ställe och det är väldigt kul. Svinbra shapat och pistat på morgonen. Det är bra för att åkare får vara med och utveckla den också. Ja, Kleppens park, det är den bästa i Sverige. Den är bra för det finns någonting för hur duktig man än är. Det är så rolig stämning här. För hemligheten bakom Kleppens Snowpark, som nu faktiskt blivit utnämnd till Sveriges bästa snowpark 7 år i rad, är att våra pistmaskinsförare som underhåller parken är riktigt duktiga skid- och snowboardåkare i grunden. Vi lär dem att köra pistmaskin. De vet egentligen hur ansatsen ska se ut, hur landningen ska se ut. De behöver sällan gå ur maskinen och titta. Det de kanske gör är att de har brädan eller snowboarden med sig på natten, provhoppar hoppet efter de har pissat i ordning. Det her er Junior Snowparken. Her er en grøn og en blå linje. Det er de lette. Junior er slet ikke dækkende, for hoppene har lige præcis den størrelse, som tiltaler rigtig mange forældre også. Det her, det er et familieområde. Men Funparken tiltrækker selvfølgelig også en masse unge mænd. Det skal familierne nu ikke være bange for. Har intet natteliv. Desuden så bliver de så trætte, at de går tidligt i seng. Har ikke noget ballade. Pladask på stedet. Det har også været resten af salen, der kører det også skønt, men det her det er stedet for os og for børnene. Det er super match for os. Og så det med snowparken, at den er der, når børnene lærer og kan stå alpin godt, så er der snowparken over. Det må jeg indrømme, det er det, jeg synes er fedt for os. Ellers har allerede fået trækski. Prøv lige at se her. Varme i terrassegulvet på toprestauranten. De kan det hele her. Det her stakkels lille følge har gået rundt uden for restauranten den sidste times tid. Det er nok fordi, de har skudt moren.
De er iskolde. De har skudt en dalerhest, og så hængt skinnet op. Nu har jeg sagt så meget godt, men der er ting, der kunne være lidt bedre. Der måtte godt være et par brede pister til, og så måtte der godt være mange flere stolelifter. De har kun én, og den er ovenikøbet gammel.